Ja, kapitel 7.7, og her snakker vi parallelforbindelse af de tre komponenter, ideelle komponenter, resistans, induktans og kapacitans. Det vil sige, at hvis vi skal kigge på det igen, så er det jo stadigvæk fælles spænding for alle tre komponenter. Det er simpelthen nærmest definitionen på en parallelforbindelse. Så hver af de tre strømme må kunne udtrykkes som spænding over det pågældende komponent, delt med resistansen henholdsvis, og så den induktive reaktans og den kapacitive reaktans. Ikke? Samme spænding, men de tre forskellige komponenter. Og det giver os altså størrelsen af de tre strømme, men ikke retningen af dem. Retningen af dem, jamen den kan vi jo se i et vektordiagram. Og der kan vi se, jamen som sædvanligt vil jeg næsten sige, at strømmen igennem modstanden, den kommer på samme tid, som vi har spændingen over modstand. Til gengæld må vi så kigge på i forhold til spændingen, som de alle tre har til fælles. Der må man jo så sige, at kondensatorstrømmen, den ligger jo altid 90 grader forud, hvis det er et ideelt komponent, og det er det jo i det her. Og strømmen igennem spolen, den ligger altid 90 grader bagud i forhold til sin tilhørende spænding, så den ligger den vej. Så, og når vi så skal regne her, nu forvirrer det lidt, fordi de har, okay, det er fordi, ja, de har sagt, at IL har den længde her. Nej, hvad siger de? Lige prøv at se. Jo, okay, de siger, at IL har den her længde, jo. Og så siger de, at IC, som er modsatrettet, det har en længde, der svarer til det her. Og så får de den samlede IL minus IC. Ja, okay, så passer det. Kommer så til at ligge her, ikke? Altså at de to strømmen gennem kondensatoren og strømmen gennem spolen, er lige store modsatrettede. Og det kommer jo simpelthen af, at de er låst til den samme spænding, og at de så opfører sig, som de nu engang gør, de her to komponenter. Ikke? Så det de siger hernede, det er jo næsten en gentagelse af de to tidligere kapitler, at den samlede strøm i den her kreds, det må altså være IR. Altså strømmen igennem modstanden, plus strømmen igennem spolen, plus strømmen igennem kondensatoren, hvor vi tager hensyn til retningen. Det kan vi jo gøre på to måder. Ikke? Enten ved at regne det som vektorer. Den anden mulighed, det er at tage sådan en geometrisk beregning, hvor man skal sige, at den her hypotenusen i anden, det må jeg lige med den ene katete i anden, plus IL minus IC, det er jo sådan set den anden katete, og den skal i anden. Så har vi den resulterende strøm. Det vi så ikke har fået noget at vide om, vi lige tage det her, at stadigvæk, så kan vi selvfølgelig sige, at Z det er U delt med I. Det er det jo altid, og vi kan sige, at cosinus phi det er IR delt med I. Det den så ikke lige fortæller os, kan man sige, det er jo til hvilken grad, til hvilken side har vi vores cosinus phi. Fordi man kan sige, når det ligger til den side, når det gør her, så er der jo tale om et kredsløb, der grundlæggende resulterende virker som et kredsløb, som består af modstand og spolevirkning, ikke? Fordi strømmen er en eller anden vinkel bagud i forhold til sin spænding. Det kunne jo godt have været anderledes. Det kunne jo godt være sådan, at den her IL, den havde været så lang her. Så når vi så, at IC havde været så lang her. Så når vi så har sagt IL plus IC, så kommer vi ud og fik en resulterende den her vej ud af. Det vil sige, så vil vi få en eller anden samlet strøm den her vej, med en vinkel, der vender til den anden side i forhold til. Der kommer vores strøm simpelthen før spændingen, det vil sige, altså opleves kredsløbet som værende kapacitiv i det hele. Men vores cosinus phi, den kommer altså bare ud som en størrelse, ikke også? IR delt med I, det bliver jo altså bare et tal mellem 0 og 1. Så det skal man altså lige have vektordiagrammet for øje, og størrelserne af de så her to for øje, når man skal bestemme, om det egentlig er et kredsløb, der virker induktivt eller kapacitivt. Ja, jeg kan lige prøve at se. Parallel resonans, altså ligesom med serie, hvor vi kan gøre sådan, at de to reaktive komponenter er lige store modsatrettede, det kan vi rent faktisk også gøre med i en parallelkreds. Og det, der så skal til for, at det kan ske, kan man sige, det er jo, at vores IL og IC, hvis de bliver lige så store,
lige store modsatte rettet, så er der jo sådan set kun den strøm, som går igennem vores modstand eventuelt. Ikke? Det er det, de siger her. Ikke? At hvis vi sætter IL lige med IC, så er de to strømme i lige store modsatte rettet, så de opleves der jo ikke, som om der er nogen strøm, hvis man kigger på det udefra. De står henholdsvis og afleverer sin strøm til den modsatte, som så igen afleverer den tilbage igen, kan man sige. Og der står den egentlig og resonerer, har en resonans derimellem. Så ligesom sidst kan man jo sige, at vi kan bare dele med U for ovenover begge to her. På begge sider af lighedstegn, så kommer der sådan set til at stå XL, som så vil være lige med XC. Og det vil sige, at det bliver samme matematik som sidste gang, hvis man sætter XL lige med 2pi gange F gange XL, nej, 2pi gange F gange L, og sætter XC lige med 1 delt med 2pi gange F gange C, som jo er formel for de to reaktive komponenter der. Så kan man isolere frekvensen, som står en gang på begge sider, og så får vi det udtryk her. Og det er nok det samme udtryk, som det var for serieresonans. Og faseforskydningen, den bliver jo igen 0. Altså hvis den her strøm, den udligner den her strøm, så er der jo sådan set kun den strøm, som eventuelt passerer ned igennem modstanden. Ikke? Og det sidste, de egentlig siger til det, så hvis jeg lige kan huske, det er, at hvis man nu forestiller sig, at det siger, at hvis man nu forestiller sig, at modstanden er meget stor, jeg prøver at kigge, hvad det betyder. Det vil sige, at i sidste ende kan vi forestille os, at modstanden den er så stor, så den er uendelig. Det vil sige, at der stort set ikke er nogen modstand, men der kun står de to ideelle komponenter her. Ikke? Så når der er resonans, så betyder det egentlig, at den her på et eller andet tidspunkt trækker strømmen, som den her leverer. Og på et andet tidspunkt, så er det lige præcis omvendt, at den her den er ved at modtage en strøm, som egentlig spolen den afgiver. Så der står en svingning her imellem, og hvis man kigger på, hvad den samlede strøm hen til det system så bliver, så er den sådan set 0, fordi de hele tiden giver tær fra hinanden. Og hvis vi så samtidig siger, at den her modstand, den er uendelig stor, så er den her strøm jo også 0. Det vil sige, at vi egentlig udefra set har et kredsløb, hvor vi har påtrykt en vekselspænding, men strømmen, der løber derind, den er 0. Så lige der, hvor der er parallel resonans, der er der faktisk en uendelig stor modstand, kan man sige, hvis ellers den her den er uendelig stor. Ikke? Så det er lidt den omvendte verden. Altså lige præcis ved resonansen er der stor modstand. Der hvor der ikke er resonans, der må vi forvente at trække noget strøm, og den samlede impedans bliver sådan set en anden. Så, ikke? Yes. Det var vist den sidste af den der. Så kommer beregningssiden. Jeg holder her.